Hej og velkommen til vores kanal. I dag bruger vi Fast Food Simulator, hvor man lærer at en fast food restaurant faktisk ikke er så nemt at have alligevel. Lige en lille spoiler, så er vi dårlige til madlavning i virkeligheden i forvejen. Så hvad kan gå galt? Første dag på jorden. Jeg tager kassen, og du tager maden. Okay. Det tror jeg skal Hvor er maden henne? Den må være ude i fryseren, tror jeg. Nej. Der er i hvert fald en gaming computer, så der tænker jeg lige, vi spiller noget Fortnite. Hey, vi skal ikke til, hvordan ser du egentlig ud? Market. Jeg kan se, når du er inde på det. Så lad os bestille bøffer hjem, og nogle boller, og noget papir. Er det ikke bare det? Jo. Det Hvor tror får jeg. vi dem hen? Jeg tror, skal man ikke gå ud til vejen eller sådan noget? Hvad? Nå, de kommer lige der. Okay. Nu er jeg med. Har du fundet ud af det? Ja, bro, altid. Jeg tager den i drive-thru. Hvordan løfter man varerne? Der er 3 gange kød. Ej, der er meget kød, det var jo ikke meningen. Ej. Jeg tror lige, jeg tror, man skal stille det her eller sådan noget. Køleskabet. Nå, bare find nogle gode steder at sætte tingene, hvis det er. Ja, men det er det. Det var også lige det, jeg tænkte. Kan man åbne? Shit. Vi bliver nødt til at have nogle plader. Vi skal have nogle plader. Jeg står bare og venter på kunder. Fuck, jeg kommer til at brænde den her. Nej. Brænd. Ej, du. Nej. Ej, sygt. Prøv at kigge på, hvor meget de har fået. Det kan du jo ikke sælge. Vi må smide det ud, jo. Prøv at se, den er for 186. Jeg smider alt det dårlige ud. You have to throw it all out. Ja, alle de der dårlige nogen. Så må du bare prøve igen. Det er fint. Vi prøver bare igen. Åben. Jeg tror, jeg har forstand på det nu. Hallo. En enkelt burger. Nå, okay. Så skal man bare sætte den der kommer ind nu. Hov, kun er ind. Hallo? Hvorfor taler de engelsk? Jeg skal lave nogle bøffer nu. Hey. Jeg har brugt det hele, mand. Ej, vi er travlt. Ja. Okay, jeg laver 7. Hello? Ja. Okay, det skal hun så ikke. Nå, jeg tænker lige, at jeg måske kan afspille en lille sang, der blev lavet i samarbejde med AI. Et lille diss track til en af mine venner. Jeg har overvejet at sætte ud. Har du? Ja. Burde man lige afspille den? Nej, hvad? Skulle folk lige høre den? Hello? Jeg skulle virkelig høre den. Jeg har nemlig heller ikke hørt den. Kunne da godt være, at vi lige skulle afspille den hurtigt. Må I lige sige, hvad I synes om den nede i kommentarfeltet. Så det er fordi, jeg har en ven, der rigtig godt kan lide at fiske. Han hedder Benjamin. Og så har jeg skrevet en lille diss track om, at han fisker efter kærlighed, men han får aldrig nogen piger. Selvfølgelig lidt ondt, ikke? Men altså, så vil jeg bare lige høre, hvad folk lige tænker om det. Det er, jeg har selv skrevet teksten. Jamen det tror jeg gerne, du høre. Ja, det kan da godt være, at jeg lige skal slutte aftenen af med det. Det kunne da godt være. Her i restaurant. For sat. Pas på sproget og på hænderne. Du må jo ikke bande. Jeg sætter lige en standing better than I ever did. Nej. Har du så med at sove? Fair nok.
jeg tænker i morgen, efter den her dag, så laver vi en episode 2. Ja, altså hvis folk godt kan lide det. Hvis vi får nogle Ja, likes det og tror noget, så tænker jeg godt, vi kan lægge Så kan jeg noget. godt lide, at vi kan lave en episode 2. Ja, ikke? Men kun hvis vi får 5 likes, så laver vi en ny episode. Ja, hvis vi får 5 likes, vi starter sådan stille og roligt, og så vokser vi op. Ja, så jeg tænker, vi starter med 5 likes. Så kommer der et afsnit 2. Imens han er væk, så ved vi, hvor der er det. Jeg kan måske episode 2. Det er ikke ham. Det er ikke ja, det er ja. Nå, er der nogen, der glæder sig til jul? Noget juleferie noget? Gør ikke det. Det gør jeg i hvert fald. Jeg tænker bare Det gør nogle jeg. seere, der måske glæder sig rigtig meget til noget ferie. Så kan det jo godt være, at en af os sender en gave til jer jo. Ja, Hvis at I subscriber. alt lad det os der. sige, hvis vi kommer op på 100 subscribers inden den 24. Jeg ved godt, det er meget. Men så sender jeg en gave. Ja, det gør vi. Eller han. Og vi kommer ud til en seer, når vi rammer 5.000 med en gave til dem. Ja, det gør vi faktisk. Eller Det gør vi. så er de med i en video. Nå ja, hvis I gerne selvfølgelig vil. Altså. Vi kan jo ikke tvinge nogen. Nå, jamen så har vi færdiggjort første dag. Jamen tak for i dag. Og så ses Tak vi for i næste dag. gang. Husk at like og abonnere. subscribe, hvis I gerne vil have en part 2. Så husk at like og subscribe, og ses.